Her bor jeg. Her er Mia. Hun er på besøg i dag. Hun er min bibliotekar. Dette er min helt egen sofa. Også den derovre. Jeg købte den i Bog-ID. Og Mia fandt jeg i skraldespanden. Men hun er meget værd. Ja, det var en god joke. Hun har en kæreste, der hedder Rasmus Krog. Eller, hvad hedder han? Du er meget flottere her, end du er der. Weird. Weirdo. Mikado. Og der løber så en nære rundt derude. Men hende kan I ikke se. Den har jeg gået til spring med. Hun er virkelig, virkelig grim. Og Mia, du skal ikke afbryde min dokumentar. Hvad handler den bog om, du har der, lille ven? Som I kan se, jeg er rigtig berømt. Alle kommer fra nær og fjern. Nu kommer den her. For at besøge Marslærer. Hej hej.